Okay, ny fredag, ny musik, Pim her. Det er den 14. maj i dag, det vil sige, at jeg har fødselsdag, og det er jo perfekt at få en Amro og Jams ting. Den er produceret af Mike Lowry, og den hedder Cruisin. Jeg skrev til ham for sjov, bare lige for at høre, hvad får vi så egentlig bare? Hvad var det, den hed? Tracksuit Part 3, eller hvordan? Ja, det skulle jeg simpelthen bare vurdere, om det så var. Jeg håber ikke, det lyder som Tracksuit Part 3, fordi at... Hvad var det, den hed? Hvad fanden var det, den hed, den single, han lige har udgivet os? Som jo egentlig var fin, men jeg havde bare den der følelse af sådan også, at den lød som om, at den kom fra samme session som... den hed Energien selvfølgelig. Så var en rigtig, rigtig god sang, ærligt talt. Men som måske mindede en smule for meget om Tracksuit. Men lad os høre Cruisin her, som... jamen, jeg er spændt på det, fordi at det er jo for helvede, det er dygtige mennesker. Det er dygtige mennesker. Det er jo tre dygtige mennesker, som har gået sammen om at skabe en sang. Amor er enormt dygtig. Jams, vi ved det alle sammen. Og Mike Lowry har fingrene med i alt, hvad fanden der nærmest foregår. Og jeg håber på, at du ved, sådan Amros karriere ligesom kan få sådan like a second wind, fordi at... Det er sådan lidt quiet omkring ham for tiden, og han er bare sådan for dygtig til, at det skal være så quiet, synes jeg. Men lad os høre den her nye Amro-ting. Den hedder Cruisin, og jeg har fået sendt lyrics også. Skud ud, Amro. Mike Lowry. Mami, bror, kig, kan du se os? Flyver hurtigere forbi, den gamer. Jeg så super gammel, vi var cruisin. På bash og shirt, sidder til at flusen. Prøv at kopiere, men kender ikke fidusen. 100.000, 200.000. Ew, så er super gammel, vi var cruisin. På bash og shirt, sidder til at flusen. Prøv at kopiere, men kender ikke fidusen. 300.000, 400.000. Ew, så er super gammel, vi var cruisin. Beatet er interessant, og det var slet ikke, hvad jeg lige sådan forestillede mig. Og et fint omkvæd, og nu glæder jeg mig egentlig til at høre, hvad første vers har. På bagsædet chaps allerede busen. Dreng har en sex under blusen. Dreng skriver med banat fra en uge siden. Ew, svæver på en lyserød sky. Sidder og lægger planer sammen med is og med ky. Har prøvet at overtage, siden vi kom på asyl. Der er en ny kong i jeres by. Ræh. Ew, så er supergaden ingen optræden. Står lige midt i balladen. Mami, bror, kig, kan du se os? Flyver hurtigere forbi, der er en gamer. Hey. Ræh, altså, det som hiver mig ind i den her sang her, det som gør, at man bliver fanget, det er beatet, og det er den måde, at Amro leverer på. Altså, hans stemme er jo helt fantastisk. Og så sådan, bare den måde, der som bliver sagt, du ved, der er en ny kong i jeres by. Og så er der sådan en rigtig fin lille pause, og så sådan noget ra. Og så bagefter sådan står lige midt i balladen. Uff, eller hvad det er. Altså, de der små pauser der er med til at skabe noget rigtig spændende. Fordi, igen, I kender mig efterhånden, de er som følger med på kanalen, jeg går meget op i lyrics og sådan nogle ting, men jeg kan også godt anerkende, at man gør nogle ting for at gøre det interessant, som ikke nødvendigvis lige er barsende. Fordi den her sang her har ikke et eller andet tekstmæssigt, hvor jeg sådan tænker, oh my god, hvordan fandt han på det? Men beatet er fantastisk, og den måde, det bliver leveret på, synes jeg også er mega spændende. Så ja, så lad os høre, hvad der sker her. Det kunne godt ligne, hvad, at vi får et jumpsvers der, eller hvad? Lad os lige høre. Ræ hygge op i huset. Min bror har brugt 100.000 for det Cuban. Om det Benz eller Coop, man cruisin. Man er som Mowgli ude i junglen med Baloo ind. Min bror, man brugte meget på Balenci. Vi har været siden Fubu, der er pælli. Det blev for evigt, bror, det er uendeligt. Drøber som... Ej, men dengang, at man havde Dada Kicks. Oh my god. Jeg skal se, om jeg kan finde et billede af dem, som jeg havde. Oh my god. Det var fedt, når man blev sådan det hævet tilbage. Og igen, Jams stemme, hans flow. Altså, det er svært ikke at synes, det her det er fedt, synes jeg. Det blev for evigt, bror, det er uendeligt. Drøber som had, bror, vi wing. Hop ud af bilen, det er ikke noget lease. Cartier frames, de lille at keys. Se mig ligge det hele, det er lidt som at give. Med min bror Mikey og Amro min G. Er jo så super gammel. Så igen, ikke noget sådan barsmæssigt, hvor jeg sådan igen, hvor kom det fra? Men vi har bare gang i en super fed måde at lave en sang på. Levering er rigtig, rigtig fed. Og han kører lidt de der samme pauser, som Amro også gør, og du ved. Jamen, det fungerer jo det her. Lad os høre videre. 200.000, ræh, ew, så er super gammel, vi var cruisin. På bash og shirt, sidder og tæller flusen. Prøv at kopiere, men kender ikke fidusen. 300.000, 400.000.
kick, kan du se os? Flyver lige forbi, fast life, fin bil med min chap, supergaden har det helt godt. Stik de hænder op, det er stik op. Mami, prøv at kick, kan du se os? Så os ind i bilen, kør til, get to steal på din chap, start de safe, det er mix up. Stik de hænder op, det er stik op. Ew, så er supergaden, vi var cruising. Hey, jeg synes virkelig, at Mike Lowry, han har ramt den med det her beat her. Fuck, det er dejligt. Altså jeg synes bare det her, det lyder mega godt. Lad os høre sangen færdig. 200.000 rær, ev, så er supergaden, vi var cruising. På passager, så tæller flusen. Prøv at kopiere, men kender ikke fidusen. 300.000, 400.000 rær. Okay, den her sang her er super spændende. Og igen, når vibes er på 5.000, altså sådan niveau 5.000, så gør det ikke noget, at der ikke er blevet skrevet lyrical miracle ting, fordi at der er nogle andre ting, som hiver en ind. Altså jeg kan rigtig, rigtig, rigtig godt lide den sang her, og jeg tror også, den skal på playlisten. Wow, på playlisten, som du finder der. Skriv hvad I synes. Jeg har Danmarks bedste kommentarfelt lige hernede under. Hvis du er ny på kanalen, så ved du det sikkert ikke. Men gå selv ned og se, at folk de skriver de vildeste ting. De analyserer helt lortet. De er måske nogle gange mere nørdet, end jeg er. Og altså, ja. Skud til hele holdet. Men det var i hvert fald alt herfra. Tusind tak, fordi I så med. Peace.